Hej og hjertelig velkommen til Startup Paradise. Vi er i øjeblikket på research-tur i Thailand for at finde det absolut fedeste sted, vi kan afholde det her event i starten af marts. Det bliver pisse sjovt. Der kommer til at være en stemning, som du ikke har drømt om i forhold til iværksætteri, og det kommer til at blive super intenst, super lærerigt og rigtig, rigtig sjovt. Det bliver 3 uger med fuld fokus på at få hamret din virksomhed til det næste niveau. Vi kommer til at hjælpe dig, dine makkere kommer til at hjælpe dig, og alle på holdet kommer til at støtte hinanden i forhold til at komme skridtet videre med hver vores forretning. Det bliver givende, vi kommer til at lære af hinanden, og så skal vi selvfølgelig ud og opleve en masse sjove ting. Der er alle muligheder i Thailand for at komme ud og dykke, snorkle, prøve alle mulige vandsport, komme ud og opleve junglen, se vilde dyr, prøve det mest fantastiske mad i verden og møde nogle super, super søde mennesker. Så det bliver fedt. Der kommer løbende mere nyt, så jeg skal nok sørge for, at der kommer lidt billeder og filmklip op fra, hvad det er, vi har oplevet hernede, så du bedre kan se, hvad det er, du kommer ned til. Hvis ikke du har fået gjort det, så skynd dig at få dig tilmeldt. Der er ikke så mange pladser tilbage, og vi glæder os super meget til at afholde Startup Paradise sammen med dig. Vi ses.